I denne her udsendelse vil Kanal Roskilde tale med en bedemand. Hvad er det for nogle opgaver, man har som bedemand, og kan man opleve arbejdsglæde, når man har et job, hvor sorg og død fylder rigtig meget? Vi skal tale med Niels Petersen, som har en fortid som portør. Niels, hvad for nogle opgaver har du som bedemand? Jeg har mange opgaver som bedemand. Jeg har jo selvfølgelig primært den opgave, at når folk ringer til mig, og deres far eller mor, eller hvem det måtte være, er afgået døden, har de jo for det meste brug for lidt hjælp og lidt vejledning, og nogen har ikke prøvet det her før, nogensinde. Andre har måske nok været i kontakt med en bedemand for 5-6 år siden, og ved lidt om, hvad det handler om, men de fleste er jo lidt på bar bund i forhold til alle de ting, der skal ske. Både de her administrative ting med alt det officielle, der skal klares. Men også, i alle mindelighed, har de brug for, at der er en, der bare er tovholder på at få klaret alle de her ting med at få hentet deres far eller mor og få taget stilling til alle de her ting, der skal tages beslutninger om. Og hvad kan det være, for eksempel? Det kan være i første omgang alle de administrative ting, der skal jo registreres. Dødsfald skal jo registreres. Det skal ske hos en lokal kirke eller begravelsesmyndighed. Og når det så sker, jamen så får alle de officielle instanser besked om det, der så skal ske, og det, der er sket. Men der er jo typisk en masse andre praktiske ting, der også skal tages hånd om. Det kan være blomster, det kan være noget annoncering i aviserne. Det kan også være helt andre ting. Måske en nekrolog, der skal have hjælp til at forfattes. Men i det hele taget mange personlige ting kommer tit ind i billedet, når man står i den her situation. Rigtig mange har jo ufattelig svært ved at håndtere det her med døden og det, der så skal ske i den forbindelse. Det er mere resten af livet, der er nemmere at forholde sig til. Så de personlige ting opstår typisk undervejs i forløbet, hvor man sidder ude hos en familie, eller de sidder hos bedemanden på hans kontor, og man sidder og snakker om de her primære ting med, hvad skal det nu være for en kiste? Skal den være hvid, eller skal den være rød, eller skal den være grøn, eller hvad skal der ske, om man skal begraves eller brændes, og sådan nogle vigtige ting. Så er det dit personlige ting, kommer ind over med, for Søren, far han havde jo gået til skydning, og det har han gjort hele sit liv, og han har de her skydemedaljer, og dem kunne han faktisk godt tænke sig at få med i den her kiste. Eller han har stort set bevæget sig rundt i sit arbejdstøj hele sit liv, så han skal bare have sine overalls på i kisten. Det er bare nogle af de ting, vi hører, og der kommer flere og flere og flere personlige ting ind over. Og det er jo tit, at det er også affødt af, hvor alvorligt det her dødsfald nu måtte være. Altså hvis det er et ungt menneske, det kan være en skoleelev, eller et ungt menneske generelt, at nogen har brug for at gøre nogle ekstraordinære ting. Og det kan være alt lige fra, at hele ens klassekammerater kommer op i kirken og skriver på kisten en sidste hilsen. Det kan være, at man har været en inkarneret Brøndby-fan, og man skal have de farver på kisten. Det kan være alt mellem himmel og jord. Det kan også være sådan nogle ting, som at man absolut skal køres ud forbi ens bogpæl og bakke til hønsegården, hvor man har haft nogle meget, meget dyre, fine høns. Alt er muligt, og vi oplever rigtig mange ting, og der kommer mere og mere af det. Men hvad er din vigtigste opgave, når du møder de pårørende første gang? Ja, min vigtigste opgave det er selvfølgelig at få pejlet mig lidt ind på, hvordan folk de har det. Og selvfølgelig også sådan bare lige overordnet få spurgt ind til, hvad er det i grunden, der skal ske? Fordi der er jo tit nogle relationer, altså hvis ens far er død over tilbage, så er det jo nogle gange lidt den samme drejebog, man skal ud i forhold til den samme kirke selvfølgelig og samme gravsted. Det kan også være nogle helt andre ting, fordi hvis ens far eller mor undervejs har skrevet nogle ting ned, som måske ikke er helt i tråd med det, ens far vil, så er man jo lige på det ude i, så skal man måske til at udføre nogle alternative handlinger. Det vil sige, det kan godt være, at ens far blev begravet på en kirkegård, men hvis ens mor har haft et helt andet ønske om, at nu har hun boet i det her sommerhus ned til vandet, så skal hendes aske måske ud over havet. Så er det jo lige noget andet, vi skal til. Så drejer drejer lidt til den ene side, kan man sige. Og det er det, der så gør, at man hele tiden skal prøve at finde på pulsen med hvad folk de vil og kan. Og når vi så sidder der med den her familie, så oplever vi jo også nogle gange, at lad os sige, man har fire voksne søskende. De tre af dem kan være dem, der taler meget og kommer frem med nogle ting, og den fjerde er bare helt stille. Og så skal man måske være lidt også på den fjerde person. Fordi det kan godt være, at han eller hun sidder og brænder ind med et eller andet. Og det er jo sådan der, man skal prøve at fange dem lidt, hvis man kan. Men også i forhold til at få gjort folk begribeligt, at de skal huske at kontakte os undervejs i forløbet. Sådan, så de, hvis de kommer i tanke om nogle ting, man ikke lige har fået talt om til den her samtale,
at de så har mulighed for at komme frem med det, ikke også? Så der er mange ting, vi skal sørge for at tage hånd om. Det er jo ikke gjort med alle de administrative ting. Det er selvfølgelig det aller vigtigste. For der er jo nogle lov og regler, som vi skal arbejde under. Men der er jo også alle de personlige ting, og de er jo lige så vigtige for familien i hvert fald. Og hvis det på nogen måde, hvis de her personlige ønsker, som familien har, eller hovedpersonen har, så er det jo vigtigt måske at få de ting gjort i det omfang, det kan lade sig gøre, hvis ikke det direkte er ulovligt. Fordi det kan være med til at, hvad skal man sige, hjælpe folk igennem den her proces med at man har mistet sin far eller mor, eller mormor, eller hvem det måtte være, ikke også? At man, når man gør de her personlige ting, så er der rigtig mange, der bag sig, hvor var det godt, vi husker at gøre det. I stedet for, at man, når det hele er overstået, så har man måske glemt at tage nogle billeder af kisten og blomsterne, hvis man havde et ønske om det. Det er der rigtig mange, der gør. Det kan også være alle mulige andre ting, som man synes kunne give mening, at ens far fik med i kisten, eller det kunne være en bestemt sang, man godt ville have sunget. Og det er der rigtig mange, der gør. Hvis man har spillet et jazzorkester, eller hvis man bare har været glad for jazz, så er det nogle gange det, der er et tema. Altså, vi oplever alle mulige ting, at vi, når vi kører fra den pågældende kirkegård et eller andet sted, at så bliver vinduerne rullet ned på rustvognen, og så skal man spille Duke Ellington for fuld drøn hele vejen ud af den her landsby. Og der er næsten ikke noget, der ikke er tænkeligt. Vil det sige, at det, altså noget af det vigtigste i dit job, det er faktisk at lytte til de ønsker, de har, og sætte dig i deres sted? Ja, det er det, fordi altså man kan sige, det at være bedemand er jo selvfølgelig, altså i min verden, sådan en lille smule kald. Det vil jeg i hvert fald våge påstå, at det bør være, ligesom det selvfølgelig også er lidt et kald at være præst. Men det, at man kan være med til at få løst så mange af de her ønsker og ting og sager, det betyder rigtig meget for mig i hvert fald. Man kan sige, hvis det er det, der gør, at man lettere kan komme igennem, så er det rigtig, rigtig vigtigt. Altså, jeg tænker nogle gange lidt, at vores job som bedemænd, en gang imellem i hvert fald, fordi der kommer så mange personlige ønsker, det går nogle gange hen, så bliver det ligesom sådan en lille eventmager-job, ligesom dem, der arrangerer bryllup og sådan nogle ting. Man kan så roligt sige, at det er en anelse mere trist i den her ende af, hvad skal vi sige, livet, hvor vi er. Men på den anden side, så hvis man kan gøre en forskel ved at snakke med folk og sige, men prøv at høre, vi kan jo gøre det her, og I må også godt gøre det, for tit ved folk ikke, hvad de må. De ved ikke altid, hvad de må, før vi kommer til at tale om det. Tit så sidder nogen og siger, vi har faktisk tænkt på, kan man det, og må man det, og hvis man siger, men far, han havde den her fine whiskyflaske, som han havde fået nede på et destilleri i Skotland, og der kunne han faktisk godt tænke sig at få en aske i. Jamen, vi ved jo dybest set ikke, om man må, før vi har søgt om det. Og det er jo så det, vi gør. Og tit får vi lov. Og så kan man sige, så skal det ikke være det der er hindring for, at man kan gøre det. Der er jo tit nogen, der også spørger mig, ja, når vi er ude og holde foredrag, hvad vi også gør på plejehjem for de ansatte, og på sosu-skoler rundt omkring, og pensionistforeninger og forskellige steder. Der er jo også tit, der er nogen, der kommer frem med det, men er det jo ikke et frygteligt trist job, og er det ikke frygteligt væmmeligt, og I må da komme ud for en masse væmmelige ting, og er det ikke utroligt ubehageligt at stå med sådan et dødt menneske og skal give tøj på det og ting? Og så siger jeg, det ved jeg ikke. Jo, for nogle er det da sikkert nok. Men så er det jo så ikke, man skal vælge det her job. I min verden, der er det sådan, jeg har jo selv været ansat på et sygehus i mange år, inden jeg blev bedemand, og oplevet rigtig, rigtig mange fødsler, kørt med rigtig mange mødre, der er født, og selvfølgelig også været med til min egen pigers fødsel. Altså i jobbet som portør? I jobbet som portør, ja. Og på den private konto også, da mine to piger, eller tre piger blev født. Og jeg har ikke haft nogen problemer med at være med til de der fødsler. Men hvis jeg skal vælge imellem at klippe en navlestreng over på et barn, som ligger der med blod og slim, og så have omgang med en afdød og give en afdød tøj, så vælger jeg altså det sidste. Det er bare, fordi sådan er jeg. Men altså, så tror jeg, der er mange mænd, der har det. Altså. Men var det jobbet som portør, der gjorde, at du valgte at blive bedemand? Nej, det tror jeg ikke. Det var. Jeg tror, altså, selvfølgelig så jeg jo rigtig mange bedemænd og mødte mange bedemænd. Og i mit job som portør har jeg jo selvfølgelig også haft rigtig meget omgang med afdøde og haft også kontakt med mange pårørende, mens jeg var på sygehuset dengang. Men jeg tror snarere, det var... Jeg følte opvokset på landet, og det kan måske have lidt at sige. Men jeg tror snarere, jeg har min mors gener med hensyn til det, men jeg ser døden som en naturlig del af livet. Og det er jo ikke alle, der gør det. I Danmark der er vi nok rimelig meget delt. 50% har ikke den helt store lyst til at beskæftige sig med den del af livet, hvor det at holde en 30-års fødselsdag, eller en konfirmation, eller en barndom, det er lidt sjovere, og der bliver måske også proppet lidt flere flasker champagne, end der gør til en begravelse. Men det er en del af livet, som man i min verden behøver, eller bliver nødt til at forholde sig lidt til.
Og det er jo så det, jeg gør. Og jeg har et rimelig afslappet forhold til det, uden på nogen måde, synes jeg selv, at være overfladisk. Fordi vi kan ikke rigtig gøre noget ved det. Og det er jo den vej, vi alle sammen skal. Da min mormor døde for mange år siden, der har jeg nok været 14-15 år, der var jeg med, da bedemanden kom, og trådte ligesom helt naturligt til, fordi han kom i første omgang alene, og så stod jeg og var om, så kunne jeg lige give en håndtrækning der, og det faldt mig helt naturligt. Og det samme gjorde sig gældende, da min far døde for nogle år siden, hvor jeg også var med, og jeg har hele tiden syntes, at det var helt naturligt for mig at være med i det der. Selvfølgelig kommer vi også ud for nogle rigtig kedelige ting og ubehagelige ting. Sådan er det, og sådan er det også i mange andre sammenhænge. Så det er sådan, jeg har det i forhold til det her. Det mener så også, at sådan skal man have det, eller så kan man ikke rigtig bevæge sig rundt i det her job. Men kan man sige, at det bedste ved dit job, det er sådan kontakten til de efterladte, til de levende? Det er jo den største udfordring. Det er jo at have en god kontakt og en god kommunikation med de pårørende, men det er jo også en udfordring at have en god kontakt og kommunikation med alle de her samarbejdspartnere, altså præster, kirkegårdsansatte, sygehuse, læger, alle mulige forskellige. For der er jo rigtig mange mennesker, der er involveret i det her, og vi har jo løbende kontakt til skifteretter, forskellige advokater og kommuner og alle mulige instanser, fordi det er jo alle dem, der er involveret i alt det, hele det her forløb, fra man dør til man ligesom til det hele afsluttet. Der er jo en hel masse instanser, der bliver involveret i det her forløb. Og vi skal jo helst kunne guide os rundt mellem dem alle sammen og have en god dialog med dem. Fordi vi er afhængige af deres hjælp på rigtig mange måder. Ikke? Så den største udfordring og den største tilfredsstillelse, det er jo at have den her forhåbentlig gode dialog med familien, men også så, når det hele er afsluttet, så få bekræftet, hvis familien nu sender en tilbagemelding, for det var rigtig fint alt sammen, og alt er gået, som det skulle, og sådan nogle ting. Det er jo dejligt, fordi så bliver man trods alt bekræftet, at det er rigtigt, man har gjort. Og sådan skulle det helst gerne være hver gang. Det ser ud til, når man kigger på nettet, at der er sådan en konkurrence på prisen. Der er nogle bedemænd, der reklamerer med, her kan du få det rigtig billigt. Ja. Altså, men hvor er etikken henne i det? Ja, det ved jeg. Altså, jeg er jo kun på nettet selv i forhold til min hjemmeside. Og jeg har selvfølgelig en holdning til, at man kan jo stort set købe alt på nettet i dag. Og man kan gøre mange ting på nettet. Og ja, man kan i hvert fald som umiddelbart, kan man også godt spare måske et par 1000 kroner. Sådan ser det i hvert fald altid ud, når man går ind på nettet og bestiller en begravelse. Men det er på samme måde, som hvis man spotter en fin bil i avisen eller et andet sted, eller man skal have en rejse sydpå, der står også altid fra 7.995. Og så er der burde alle alarmlamper, i hvert fald i min verden, være tændt. Jeg synes jo, det er langt bedre at gå ind til en lokal bedemand, hvis man altså har bare en lille smule tillid til ham, og så siger vi, at vi har brug for lidt hjælp, og det er sådan og sådan og sådan ting skal være, og vi vil godt have vores far eller mor begravet for den kirke. Hvad koster det? Fordi så har man jo, i hvert fald som bedemand, både pligt til at oplyse det, men også give folk et overskueligt regnestykke. Så kan de jo tage stilling til det, og de kan måske tage det med hjem og vende og dreje det lidt, og så kan de jo, hvis nu den her bedemand er lidt fleksibel, så kan man måske nok få tingene til at lande på et fornuftigt niveau, så man ligesom stadigvæk kommer ud af det med skinnet på næsen, ikke? Fordi, jeg ved ikke, det kan i min verden godt blive en lille smule overfladisk, hvis man kontakter en bedemand på nettet, fordi man får en bedemand for enden af ledningen, men man kan ikke altid nødvendigvis forvente, at den person, der kommer ud til den pågældende kirke, også er bedemand. Fordi når man laver et koncept, der hedder begravelse på nettet, og man går ind og skal spare nogle penge, jamen så er det ligesom alle mulige andre ting. Pris og kvalitet hænger tit sammen. Og der er jo kun en måde, at man kan holde udgifterne nede, hvis man laver en begravelse, der skal hedde 3-4.000 mindre, end hvis man brugte en fysisk bedemand, som har sin egen forretning, og har en husleje og nogle forsikringer og nogle forskellige ting, han skal betale. Jamen man kan kun spare de penge ved også måske gå lidt på kompromis med nogle andre ting. Og så derfor så har jeg det sådan i min verden, hvis jeg selv en dag skulle stå og bruge en bedemand, så ville jeg helt klart vælge det. Altså at gå ind til en fysisk bedemand. Det ville jeg have det bedste med. Hvor man har ham up front og face to face. Fordi det synes jeg er nummer et. Du kommer vel også ud for, at du skal hjem i folks hjem? Altså hvis den afdøde er død derhjemme? Og, I dag er det jo sådan, altså selvom man har et fint lokale, altså fint kontor, og selvom man har frisk kaffe på kanden og fyldte chokolade,
så er det sådan i dag, at 70-80% vil faktisk rigtig gerne have, at vi kommer hjem privat til dem. Og det hænger sammen med flere ting, at selvfølgelig føler man sig nok bedst tilpas med at være derhjemme, hvor man nu er. Tit og ofte, så har man måske 3 søskende, som kommer fra Fyn og Jylland eller længere væk fra, og hvis de så først skal, hvad skal man sige, afsted hjemmefra, og så mødes med deres søskende, for så derefter at skal op til bedemanden, så giver det en lille smule mere ro, at bedemanden kommer hjem til dem. Der har de også alle deres personlige papirer måske, og man kan også sige, at der er lidt mere ro på den måde, ikke også? Og det betyder ikke noget for bedemanden, om vi skal købe til folk. Man kan sige, det er jo også mange gange i den sammenhæng, at man kommer i tanke om de her ting. Hvor for søren, mor skal der den her røde kjole på, hun fik juleaften, og den hænger lige herinde i skabet, ikke? Så får vi det tøj med, og så har vi det. Og på den måde er det selvfølgelig rigtig godt, men alt kan jo lade sig gøre. Men det som alt muligt andet personligt, så er det også personligt det med, at man kan sidde derinde i sin egne vante omgivelser og snakke med bedemanden. Så er man på hjemmebane, og bedemanden er på udebane, og det kan måske være meget godt et eller andet sted. Niels, der findes jo sådan nogle vittigheder om man kan nogle gange læse i en bog, om han lignede en bedemand. Og, ja. Og det forbinder man med noget kedeligt eller dystert og gravalvorligt, men sådan er du vel ikke som person? Det vil jeg ikke mene, jeg er. Altså, jeg har jo som sagt været portør i 23 år, og portørerne har jo altid haft ry for at være sådan nogle slagfærdige, nogen, som kunne komme med en kvik bemærkning til patienter og andre, der måske havde brug for lige at få sådan en lille spark bag, eller bare få noget træk på smilbåndet over. Så, og jeg har et meget intakt portørgen, vil jeg sige, og har også meget humor indbygget. Og selvfølgelig er det også, humor er jo rigtig godt middel, når man også skal bearbejde sorg. Det ved jeg, og det har jeg brugt, før jeg blev portør. Jeg har selvfølgelig også brugt det, mens jeg var portør, rigtig meget. Portørernes humor er nogle gange ret grovkående, faktisk ret meget mere end nogle bedemænd, jeg kender. Men det er vigtigt at have den der humor med. Og det her med, min far sagde engang, han havde et udtryk, som han brugte rigtig meget. Det husker jeg tydeligt med, han sagde, at det med at ligne en bedemænd, der var skåret ned i løn. Og jeg tænkte, ja, jeg har hørt den så mange gange, så jeg er nærmest blevet hjernvasket med det. Men det her med at stå og med sådan en stenansigt på, det kan man jo ikke. Altså, det er en rolle, man godt kan påtage sig i en kortere periode. Selvfølgelig på det rigtige tidspunkt, men man kan jo ikke gå rundt og se ked ud af det hele tiden. Det dur ikke, og man kan jo heller ikke sidde og være ked af det sammen med familien, fordi så har man ikke så meget hjælp. Man skal jo også være rationel og have et overblik, og selvfølgelig have forståelse for deres sorg, men udover det skal man prøve at være bare en lille smule strømlignende professionel, og så være den der koordinator og tovholder. Det kan man altså ikke, hvis man lader sig rive med af den stemning, der er. Dermed ikke sagt, at man kan forstå til, for folk de har er ked af det, når de mister et ung familiemedlem eller et ældre. Det, altså, sorgen kan være stor nok alligevel, lige meget hvad. Ikke? Så det er jo der, hvor jeg gerne vil gøre en forskel. Så jeg har jo hørt rigtig mange sige, at når man sådan ligesom skal reflektere over forløbet og siger, hvor var det dog dejligt, og var det en hyggelig samtale, og rart at få at vide på et kraft, at de synes, det er rart, at man ikke sidder der og ligner sådan et rysterips, eller sådan et surt ansigt, altså et trist ansigt. Det kommer man ikke langt med, synes jeg ikke. Men det er klart, hvis det er det, der er behov for, så må man jo prøve at gøre det. Men skal du nogle gange være sådan en usynlig person, der sådan nærmest ikke gør noget væsen af sig? Jeg vil ikke sige, at vi skal være usynlige, men vi er sekundære. Altså, vi skal være der, når folk har brug for os, og vi skal være tovholder, vi skal være hjælpsomme, vi skal være der helt vejen rundt, der hvor der er behov for os, men vi skal jo ikke være, hvad kan man sige, den der er fremme i forreste geled. Vi skal træde tilbage og give familien luft og tid og ro til at både tage afsked, og det gælder faktisk både derhjemme, hvis vi kommer og henter en gammel mor, der er død på sin bogpæl, og vi har lagt hende i kisten hjemme i dagligstuen, og så skal folk have lov til lige at få lidt tid, og så fordufter vi et eller andet sted hen og står indtil det er tid, til vi skal køre derfra. Og det gælder også ude ved kirken. Altså, vi skal ikke stå helt fremme i forreste frontlinje og blive blitz diverse, der måske tager billeder af kisten og hvad der ellers sker ude på kirkegården. Vi skal kun være der, når der er brug for os. Så på den måde, der er vi jo lidt sekundære, og vi skal ikke være usynlige, men vi skal heller ikke være sådan rigtig synlige. Folk skal gerne kunne finde os selvfølgelig, når der er brug for os, men ellers ikke. Så. Men Niels, når du så fortæller om dit job som portør, så kommer jeg til at tænke på, at du har også taget afsked med nogle tidligere kollegaer, som,
som har ligget på hospice, og da de døde, hvor du besøgte dem i forløbet. Ja, det har jeg. Der... Hvordan var det? Jamen, altså, det er jo altid, næsten ligegyldigt hvad, er det jo altid trist. Det er altid trist at tage afsked med nogen. Det er selvfølgelig også trist at tage afsked med mennesker, man har gået op og ned af i 23 år. Og nogle af dem, jeg har taget afsked med, var også nogle af dem, jeg startede sammen med 1. august 1986. Altså, og det er jo selvfølgelig endnu mere svært at sige for sådan, fordi dem har man haft rigtig mange ting sammen med. Men det der er det sværeste, når man også har haft kollegaer på sygehus, som man lige pludselig skal sige farvel til. Det der er det sværeste, det er jo det her med, at man, hvis man oplever og ved, at de har børn på samme alder som en selv, så begynder det jo lige pludselig at komme lidt tæt på, så sætter det ting i relief. På samme måde som der er tre af mine gamle skolekammerater for 4 år siden døde i Ringsted, inden for under et halvt år. Det synes jeg lige pludselig kom lidt tæt på, fordi de havde også børn, som var på nogenlunde samme alders trin som min ældste datter. Ikke? Det er sådan set nok det værste, men altså, man får fortrængt det alligevel, og det skal man jo så også, ikke? Men det er da klart, det påvirker da en, og det skal det nok også, fordi så begynder man at tænke lidt mere over livet, ikke? Og måske passe lidt bedre på sig selv også. Så, men er hospice sådan et sted, hvor man faktisk godt kan planlægge, hvem man vil se inden sin død, og altså, hvis man har mulighed for det? Det kan man jo faktisk næsten hvor som helst, men det er klart, når man er på hospice, så ved man jo også tit, at det er sidste station. Ofte kan man nå at måske blive udskrevet fra hospice en kortere periode. Nogle gange kommer man så også ind igen, men der har man jo nok en anelse mere tid, og man tænker nok automatisk lidt mere over nogle ting, fordi man godt ved, at nu er det altså ved at være endestationen på en eller anden måde. Og så er der jo lige pludselig rigtig mange, der begynder at tænke mange hurtige tanker om, hvad skal jeg nu have gjort? Hvem skal jeg have skrevet til? Hvem vil jeg godt have kommer i morgen? Eller om en uge, hvis de kan nå det. Fordi der er jo lige pludselig nogle ting, man ikke ved noget om, ikke? Med tiden løber fra en. Og det er klart, det vil nok være lidt mere intens, når man er på hospice. Men i bund og grund, om man dør derhjemme, eller man dør på sygehus, eller man dør på hospice, så tænker jeg jo alligevel, man lige pludselig begynder at gøre sig en masse tanker om, at der skal ske nogle ting. Man har nogle ting, man skal have gjort færdigt, og man har måske nogle ting, man skal have fortalt til en eller anden. Så, og det er jo vigtigt. Rigtig meget. Niels, har du selv planlagt din egen begravelse? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har, altså min kone og jeg har været et eksemplar af min sidste vilje, som jo er et super, super godt dokument, og som alle burde underskrive og udfylde, fordi det er en kæmpe stor hjælp for pårørende, også for bedemanden, og måske også for præsten, hvis der skal være en præst med, når den tid kommer. Fordi man fritager sin pårørende for at tage en masse, måske svære beslutninger, når den tid kommer. Vi har det hjemme i vores skuffe. Min kone har udfyldt sit, men det er jo ligesom tandlæger, der måske ikke er så gode til at få sat sig i deres egen tandlægestol. De ved nemlig godt, hvor ubehageligt det er at være hos tandlægen. Så tror jeg måske også bare, det er sådan noget med, det kan man, det bliver i morgen eller en anden dag. Ikke? Så det er bare sådan generelt tjusk. Men du stoler på, at der kommer en god kollega den dag, du får brug for det? Eller jeg håber din kone? Meget. Min kone er begyndt at spørge. Jeg ved ikke, om hun har planlagt noget, men altså, min kone er begyndt at spørge en gang imellem, hvem der skal begrave mig. Altså, det ved jeg sørger mig ikke. Det har jeg ikke endelig taget stilling til. Jeg har nok et par stykker, jeg måske kunne finde på at kontakte. Men det skal jeg så huske at skrive ned, jo. Jeg har fortalt min kone, men altså, det er ikke sikkert, hun husker det til den tid. Så jeg tror, det eneste, jeg har skrevet ned i det der hæfte, det er faktisk, hvilke salmer, jeg skal synge. Det er, fordi jeg godt kan lide at synge. Så det er nok det eneste, jeg sådan har taget stilling til. Alt det andet, det står sådan lidt hen i det uvæs indtil videre. Men Niels, hvis du vågner i morgen og tænker, nu i dag glæder jeg mig til den opgave, eller, altså, hvad kan arbejdsglæde være i dit fag? Jo, men man kan sige, det kan jo hurtigt, det kan selvfølgelig godt lyde forkert, hvis man siger, at man glæder sig til at komme på arbejde som bedemand. Det er der altid nogen, der kan misforstå. Det, man kan glæde sig til, det er jo, at man, når man har forvisset sig om, måske aften i forvejen, eller forhåbentlig på dag i forvejen, at alting er i orden, alting er bestilt, annoncerne er i orden, blomsterne er bestilt, og man har lavet nogle gode aftaler med de her mennesker, man skal mødes med senere, og alt det her, så kan man godt glæde sig til at komme på arbejde, fordi man har jo en intention om at komme ud og gøre en forskel. Men hvis man skal ud et sted til en pågældende præst, eller til en pågældende kirkegård, eller hvis man har haft en ualmindelig god dialog med familien, så kan man godt et eller andet sted glæde sig til at skal have
den her dag sat i gang, og man skal ud og have klaret den her begravelse eller bisættelse, som forhåbentlig et eller andet sted skal blive en smuk dag. Det er en trist dag, ja, men det skal forhåbentlig blive en smuk dag, som, hvor man ligesom får rundet livet af. Ikke? Også det kan jeg da godt glæde mig til. Men det er klart, hvis man siger, at man er bedemand, og man er glad for sit arbejde, og man glæder sig til at komme på arbejde, så er der altid nogen, der kan få et forkert indtryk af det. Og sådan er det bare. Ikke? For der er jo rigtig mange mennesker, der kan forstå, hvordan man kan være glad for at være bedemand. Ikke? Og så, ja, jo, der er mange vittigheder omkring bedemænd også. Men altså, vi lever i Danmark, og Danmark har jo en rimelig sort humor, og nogle gange også en anelse morbid humor. Det er ikke kun bedemænd, der har det. Det er der også andre, der har. Så hvis man skal hvis man skal sammenligne dit job som portør og så med det at være bedemand, så har du vel også en anden frihed end du havde som ansat. Ja, altså man kan selvfølgelig sige, når man arbejder på inden for det offentlige eller inden for hospitalsektoren, hvor der typisk på et stort sygehus måske er sted mellem 2 og 3.000 ansat, så er det jo selvfølgelig altid en anelse topstyret. Det vil det altid være. I og med det også er offentligt, men ja, det giver selvfølgelig en helt anden frihed. Altså, jeg har jo meget stor frihed til at planlægge mit eget arbejde. Det har jeg nu. Det havde jeg også i det firma, jeg nu forlod for kort tid siden som bedemand, for at starte op selv. Der havde jeg også meget personlig frihed. Jeg planlagde selv min dag, og havde brug for hjælp, havde brug for rådgivning, så kunne jeg konsultere nogle af mine kollegaer, som var lidt mere erfarne ud i lige den ting, vi havde talt om. Men i bund og grund, så styrede jeg selv min dag. Det er klart, at tingene skulle gøres, de ting, der skulle gøres, og nogle gange, rigtig mange gange, så måtte man jo også tage nogle timer til brug efter klokken 4-5 stykker, for at få tingene til at nå sammen. Så jo, altså jeg har jo rigtig meget indflydelse på, hvordan min dag skal være. Heldigvis. Fordi det er jo altså også sådan, at det her job, der ringer folk typisk til mig, måske når klokken er 8, 9, 10 om morgenen, og fortæller, at deres far eller mor er afgået ved døden, enten derhjemme, eller på sygehus, eller for eksempel på hospice, og det er ikke alle, der lige kan slippe deres arbejde og bare sige, nu stempler vi ud. Så vil det tit være sådan, at så kan vi først have den her personlige samtale, måske om eftermiddagen klokken 3, måske 4, og hvis deres far er død derhjemme eller på et plejehjem, så kan vi først derefter få hente. Så sådan er vores hverdag skruet sammen. Vi er rigtig meget på arbejde i weekend, og vi er rigtig meget på arbejde om aftenen, og det er også sådan, det er, fordi vi skal jo være der, når folk har brug for os, og ikke omvendt. Så og det du skriver på din hjemmeside, det er, at du kan tilbyde, at du er god til at vise empati, og at folk kan have det tillid til dig. Det bilder mig selv ind i hvert fald, at jeg er. Det er klart, jeg kan ikke sidde og påstå og sige til nogen som et pårørende, at jeg godt ved, hvordan de har det. Fordi man kan sige, man kan ikke sidde og sige til nogen, jeg ved godt, hvordan du har det, når du nu lige har mistet din mand af kraft eller noget andet. Fordi hvis ikke man selv har været det og selv har prøvet det, så kan man ikke sidde og sige det. Men man kan i hvert fald godt vise empati og forståelse og have omsorg og alle de her ting, som er så vigtige, det kan man under alle omstændigheder gøre. Så det vil jeg mene, jeg kan. Og det får jeg også at vide, jeg kan. Så. Og det er en stor ting. Husk at gå ind på Facebook og like Kanal Roskilde. Her kan du få oplysninger om de kommende udsendelser og se eksklusive bagomklip fra optagelserne. Du finder siden ved at søge på Kanal Roskilde i søgefeltet.